Fødevaredataanalyse, der arbejder vi med at få nogle værktøjer til at analysere data. Og jeg vil prøve at give et lille eksempel på, hvad en fødevaredataanalyse bachelorstuderende, når de har haft vores kursus, hvad de er i stand til. Her er nogle data. Lad os prøve at åbne dem. Normalt så samler vi data ind i Excel, fordi det er let og overskueligt. Og her har jeg nogle data, som er nogle Denny-salon her, hvor nogle mus har fået en diæt baseret på protein og på fedt i et kryds mellem de to, og så måler man deres vægtforøgelse over tid, og så når man er færdig med studiet, så måler man også nogle biomarkører, som relaterer sig til type 1 og type 2 diabetes. Så der er insulin, kolesterol, triglycerider, glukose og langtidsglukose. Så en helt relevant øvelse kunne være, hvordan analyserer man de her data. Så vi har dem her i Excel. Så det første, vi ønsker at gøre, det er, at vi vil have dem ind i det program, vi bruger. Vi bruger RStudio. Så lad os prøve at åbne det op. Og så ønsker vi at importere data og visualisere dem for at kigge lidt på dem. Og så yderligere også analysere dem med forskellige typer modeller. Så vi prøver at arbejde i scripts, i stedet for at sidde og pege klikke rundt og lave forskellige ting, så prøver vi at gøre det systematisk, sådan man arbejder i nogle scripts. For at få data, for at få det her til at fungere, så bliver man nødt til at hente nogle forskellige pakker, som ligger i R, som er udviklet til R. Og for at kunne lave den her øvelse her, så skal jeg bruge de der tre pakker. Så det første, jeg ønsker at gøre, så læser jeg dem ind. Så vil jeg gerne have data ind i programmet her. Read.xls. Nu står jeg i det rigtige sted, så har jeg det her datasæt, som hedder mouse. Mouse diet intervention, og det kan jeg så læse ind nu her. Får jeg det her datasæt ind, som jeg har kaldt x. Og jeg kan starte med at se, at mine data er kommet rigtigt ind, så det her det svarer til tabellen, jeg har inde i Excel. Og vi kan se, at det passer ganske fint. Det første, jeg ønsker at gøre, og det vi prøver at lære de studerende, er, at før man overhovedet laver nogle typer modeller, så bliver man nødt til at visualisere sine data på alle mulige måder. Og der arbejder vi med ggplot2, som er utrolig modulært til at visualisere data. Så det, jeg ønsker at se her, det er, hvordan den diæt, som de her mus har fået, har indflydelse på insulinniveauet. Så jeg kan lave sådan en her, en figur der, så kan jeg se herover, der er en prik for hver måling, og så de tre forskellige typer diæt. Det her det kunne godt se lidt pænere ud, så jeg ønsker at farve dem efter den her x-akse. Diæten her, og så kunne jeg godt tænke mig, at det er som et boksplot i stedet for de her prikker, men jeg vil stadigvæk gerne se prikkerne. Så hvis vi laver den her, så kan vi se her, nu får vi sådan ligesom et overblik over, at det ser ud som om, at den her type diæt, hvor de har high fat med casein, de ser ud som om, de giver et højere insulinniveau. Det ser også ud som om, at når der er lave insulinniveauer, så er spredningen mindre, end når der er høje. Så det her er sådan et klassisk eksempel på noget, hvor man ønsker at lave en log-transformering. Og det kan man jo gøre direkte på sin variable ved her at skrive logaritmen foran til insulin. Men man kan også gøre det, hvor man bibeholder skalaen ved at simpelthen lægge den til. Nu får jeg plottet her igen, hvor skalaen herover er lavet om til en logaritmisk skala. Så det her det er sådan et eksempel på en rådatavisualisering, vi vil arbejde med. Så bliver vi enige med os selv om, at vi måske gerne vil lave en model på det her. Og vi siger, at det er en lineær model, hvor vi ønsker at lave en etsidig insulin, som vi ønsker at prædiktere fra de her to diættypen, som er diæten mellem fat og mellem protein. Nova på den her, og så får vi, at det ser ud som om, at der er den forskel, vi observerer, også er reel. Så ønsker vi at rapportere det her,
og der kan vi så bruge summary, hvor den så fortæller, hvad er de forskellige niveauer. Nu har vi lavet en logaritmetransformation deroppe, så det vil måske være en god idé også at gøre det i modellen her. Vi får, at historien holder, og her er de forskellige niveauer. Ja. Den sidste ting, jeg vil vise, og som vi også benytter meget, er, at de her rådata her, de var ikke kun insulin, men der var også andre biomarkører. Kolesterol, triglycerider, glukose og HbA1c. Så vi ønsker at lave en PSA-model. Så den laver vi ved at benytte funktionen printComp. Så det her det er en PSA-model. Og så bruger vi funktionen ggbplot, som vi har trukket ind via den her op til at visualisere den. Så her får vi, hvordan de her forskellige markører, de her forskellige biomarkører, relateret til hinanden. Vi kan gøre det her lille bit smule mere lækkert at se på ved at få nogle farver på her. Vi vil gerne farve efter de her diættyper heroppe. Så det vi gør, det er, at vi tunneler den information ind på data her. Og vi vil gerne have, for overskuelighedens skyld, vil vi gerne have nogle ellipser omkring. Så ser vi også, at det ser sgu de her... Det kan være svært at se, at der står kolesterol og glukose, så vi kan lige gøre den her en smule større. Så her har vi den multivariate model af det, vi før også havde visualiseret bare for insulin, og vi ser, at kolesterol, glukose og insulin synes at følges ad, og at det ser i den gruppe, hvor de får casein sammen med højt fat, at vi kan se det. Så det her det er sådan et eksempel på et analyseflow. Så det er de her tools, man kan forvente, at en studerende fra vores kursus har. I tillæg til det her, så har vi noget, der handler om reproducerbar forskning eller reproducerbare resultater. Så vi ønsker at kunne lave de her scripts, hvor vi også kan lave en rapport i et, og hvor det hele hænger sammen. Den funktionalitet, den hedder R Markdown. Og det har vi prøvet at lære de studerende, at de kan lave sådan et dokument, hvor de kan samle kommentarer og hvorledes de har analyseret data. Så laver den sådan en her, hvor der er smidt lidt tekst ind fra start. Og så kan vi fylde den op. Så det vi ønsker at gøre her, det er, at vi simpelthen flytter tingene over fra det andet dokument her. Vi har en chat her, der handler om at læse data ind. Så den ligger her. Så har vi now. Så kan vi skrive lidt. Now we wish to make some descriptive plotting. Og for overskuelighedens skyld, så gør vi sådan der. Den her. Så skal vi bare gemme den her. Og så trykker vi her på strik den sammen. Vi lægger mærke til her, når vi lige kigger på data her, at der er nogle punkter heroppe, som måske kunne karakteriseres som outlier. Og her kommer den reproducerbare del ind og er utrolig effektiv. For hvis vi ønsker at gentage analysen, hvor vi simpelthen bare fjerner de punkter her, så kan vi sige, at vi ønsker kun dem, hvor insulinet er mindre end 10. Således. Jeg håber, at det her har givet et eksempel på, hvad det er for nogle studerende, eller hvad det er for et niveau, vi ønsker, de studerende skal kunne foretage dataanalyse i, at de kan forholde sig til data, der er opsamlet i Excel, at de kan flytte dem til et relevant analyseprogram, at de kan udføre nogle analyser baseret på især nogle explorative plots og nogle almene modelleringsværktøjer herunder PSA, og at de slutteligt kan samle det hele med deres kommentarer til, i et dokument, som de så kan aflevere. Og det er vores håb, at I ser
at I ser, at den her fleksibilitet og den her reproducerbarhed er noget, som hvis I arbejder med kvantitative dele af jeres kurser, at I måske vil overveje at bygge oven på det her, og vi vil være meget glade for, om I vil benytte os til, og, til, at vi kan forberede de studerende til, hvad det måtte være for nogle specifikke problemer, de kan blive udsat for hos jer. Samtidig også, at vi kan forberede dem, at vi kan hjælpe jer med at få jeres øvelser sat op i det her modulære framework. Det var det.